Hej med jer. Vi har den 18. december i dag, og jeg fatter seriøst ikke, hvor tiden bliver af. Altså, det er jo juleaften på søndag, og vi har mandag i dag. Og jeg føler bare, at ja, det er gået så mega stærkt her i december måned. Og for at det ikke skal være løgn, så mangler jeg altså stadigvæk at få styr på de sidste julegaver. Så er det sådan set planen, at jeg skal ud og have købt dem her i dag. Og så skal jeg også til at have styr på de sidste ting til Ellies fødselsdag, fordi hun har nemlig fødselsdag her på torsdag, og der mangler jeg altså også lige at få styr på de sidste ting, og ikke mindst få styr på huset, som virkelig trænger til en ordentlig gang rengøring. Men det er ikke planen, jeg skal gøre det i dag. I dag er det julegaverne, og så skal jeg lige til et møde på mit arbejde senere. Og jeg tænkte egentlig, det kunne være lidt hyggeligt at tage jer med. Nu har jeg ikke filmet så meget her i december måned, fordi at overskuddet bare overhovedet ikke har været der. Og det er også fair nok, sådan må det gerne være. Jeg tror bare, jeg havde håbet så meget, at jeg havde overskud til at lave en masse vlogmas i år. Men sådan skulle det altså ikke være. Så ja, det håber jeg, at jeg måske kan næste år i stedet for. Og så håber jeg jo bare, at I kan lide de her enkelte videoer, som jeg altså når at lave her i løbet af december. Men som sagt, så er det julegaverne først og fremmest. Og jeg tænker, at jeg vil tage at få noget overtøj på, og så vil jeg køre ind til Ribe og få handlet de julegaver, som jeg mangler. Det ser umiddelbart ud til, at jeg kan få alt det, jeg skal have inde i Ribe. Og hvis der er et eller andet, jeg ikke kan få, så skal jeg jo også til Esbjerg i eftermiddag, når jeg skal på arbejde. Så det ser jeg lige. Jeg har også lige lavet en ordentlig to-do-liste på min telefon, så jeg kan holde styr på, hvad det er, jeg skal have gjort her hen over de næste par dage for at blive klar inden jul og Ellies fødselsdag. Så ja, sådan en lille liste har jeg altså lavet. Og så har jeg altså også lige lavet en liste over de ting, som jeg skal huske at købe i dag. Så jeg lige har et godt overblik over det. Jeg tænker altså også lige at tage en hue på, for jeg gider simpelthen ikke gå og fryse inde i byen. Sådan der. Nu har jeg lige fået købt den ene gave inde i Merco. Jeg skulle også have haft en anden gave derinde, men ja, den var altså udsolgt, den jeg ville have haft. Og jeg kan se, at de har en anden rigtig god en på tilbud i kop og kande, og den har de i hvert fald på lager i Esbjerg. Og det samme gælder egentlig en bog, jeg skulle have haft inde i Bog & Idé. Den er nemlig også udsolgt, men jeg kan heldigvis se, at den også er på lager i Esbjerg. Nu skal jeg lige hurtigt ind i Sport 24, hvor jeg håber på, at jeg kan få den sidste gave, som jeg skulle købe herinde i Ribe. Og bagefter så skal jeg altså videre til Esbjerg for at få købt de sidste gaver. Nu har jeg langt om længe fået styr på alle julegaverne, og har også lige været forbi Sunset og fået lidt frokost, fordi jeg var blevet rigtig sulten. Og jeg kunne altså ikke lige overskue at filme særlig meget inde i byen, fordi der var simpelthen så mange mennesker. Man kan virkelig godt se og mærke, at vi nærmer os julen, fordi der var rigtig mange mennesker. Så derfor har jeg altså ikke rigtig fået filmet noget til jer. Og nu er jeg simpelthen kørt ud på sygehuset, hvor jeg har et møde med mit arbejde nu her. Bagefter skal jeg altså bare hjem og slappe af med min familie resten af dagen, fordi nu har jeg godt nok fløjet rundt de sidste par timer for at få styr på alle de her julegaver. Og det føles også mega dejligt at have fået dem alle i hus. Så nu kan julen bare komme an, skulle jeg til at sige. Selvfølgelig har vi lige et par små ting, vi skal have styr på, men nu er der i hvert fald styr på gaverne. Vi har tirsdag i dag, og jeg er heldigvis ved at nå ret langt ned på den to-do-liste, som jeg lavede i går. Og nu skal jeg faktisk til at have pakket de sidste julegaver ind, og jeg har vist også lige en enkelt fødselsdagsgave, jeg skal have pakket ind til Ellie. Jeg har lige lagt det frem herover, så jeg lige har det hele. Og så skal jeg have sat til at frakort på nogle af de gaver, der som jeg fik købt i går. Og så tænkte jeg faktisk også, at jeg lige ville vise jer nogle ting, som jeg købte inde i Søstrene Grene. Jeg fik nemlig købt noget fødselsdagspynt til Ellies fødselsdag her på torsdag. Så det tænker jeg lige, at jeg vil starte med at vise jer, inden jeg går i gang med at pakke gaver ind. Jeg har nemlig sådan et rimelig stramt tidsprogram i dag. Jeg har ordnet en hel masse praktiske ting i løbet af formiddagen. Og nu skal jeg lige have ordnet de her ting, og så er planen altså, at vi skal hjem til Nilses forældre i eftermiddag og julehygge. Vi skal simpelthen bage pebernødder og have pakkespil, så ja, det skal nok blive mega hyggeligt. Men ja, det betyder altså, at jeg lige er på et lidt stramt tidsprogram lige nu, så jeg må hellere se at komme i gang. Men som sagt, så vil jeg
jeg lige hurtigt vise jer det fødselsdagspynt, som jeg fik købt i går. Jeg var nemlig lige en tur i Søsterne Grene for at få fat i et bordpynt. Jeg købte først og fremmest sådan en pakke konfetti her, som jeg tænker skal spredes ud over bordet. Så købte jeg en pakke med nogle lys til at putte i kagen. Og det er altså et firtal og sådan to stjerner. Og planen er altså, at det skal være sådan en lyserød og lilla tema, vi kører med. Så købte jeg en pakke servietter, og der valgte jeg altså bare de her servietter med muffins på, fordi det var sådan lidt fødselsdagsagtigt. Så købte jeg også de her to pakker lys, en i sådan lys lilla og en i lyserød. Og ja, det er jo som sagt, fordi at det er det farvetema, vi lige kører med. Og til lige at matche det, så købte jeg de her to lysestager, som er i sådan en lys lilla farve, selvom det måske er lidt svært lige at se det på kameraet. Og dem tænkte jeg altså også bare, at de skulle stå på bordet med nogle af de der lys i. Og så har jeg også nogle andre lysestager, jeg kan bruge, sådan så at vi kan få lidt forskellige på bordet. Og så købte jeg altså også lige denne her pakke lys, hvor der er lidt flere i. Fordi jeg synes, det kunne være lidt fint, hvis der kom fire lys på kagen, når nu hun bliver 4 år. Også fordi jeg faktisk ikke vidste, om vi skulle have 2 kager. Og så kunne jeg nemlig putte dem her på den ene, og 4 af dem her på den anden. Men jeg tror måske kun, vi skal have 1. Men må ikke, det går. Man kan altid bruge nogle ekstra fødselsdagslys. Og de sidste ting, jeg købte inde i Søsterne Grene, det var lidt sådan en random ting. Det var ikke rigtig noget bestemt til fødselsdagen. Men jeg fandt blandt andet det her mega fine hårbånd til Ellie med sådan en sød guldglimmer sløjfe på. Den synes jeg simpelthen bare var så cute. Den gav også noget på mig, var. Jeg købte faktisk også noget hårpynt til mig selv. Jeg købte nemlig denne her fine lilla hårsløjfe. Jeg er rigtig vild med den her lys lilla farve, så den kunne jeg ikke rigtig stå for. Og så kan Ellie og jeg jo bare deles lidt om den. Og det sidste, jeg købte inde i Søsterne Grene, det var denne her lille notesbog, og det var egentlig bare til mig selv, fordi jeg har sådan lidt en plan om, at jeg vil begynde at skrive nogle ting ned hver dag, som, som har været gode eller et eller andet godt ved mig selv, for ligesom at prøve at træne mit mindset til at tænke sådan lidt mere positivt. Så ja, det er egentlig bare lige det, den er tiltænkt, og så synes jeg bare, at printet her er mega fint. Nu vil jeg gå i gang med at få pakket de der julegaver ind, og jeg kom lige til at kigge over på denne her, og så er jeg bare sådan, hvordan pakker jeg lige den her ind? Altså, jeg kunne godt lige have brugt noget bølgepap eller et eller andet, fordi jeg tænker, det bliver svært at undgå, at papiret går i stykker, fordi den har lidt nogle skarpe kanter. Og så er den jo bare sådan lang og upraktisk. Men det må komme an på en prøve. Ellers så er det heldigvis nogle gaver, der er rimelig nemme at pakke ind. Der er kun lige denne her, som er lidt større. Det er en klapvogn, som Ellie får af mine forældre i fødselsdagsgave, som jeg bare lige har købt for dem. Så den skal jeg også lige pakke ind, men det er i det mindste også i en papkasse, så det er da sådan lidt nemmere at gå til. I dag har vi den 22. december, og jeg blev jo altså færdig med alle julegaverne her den anden dag, og fik dem også pakket ind, så det er super dejligt. I går der fik vi fejret Ellies fødselsdag, og i dag der er det jo sådan, at Ellie hun er gået på juleferie. Du har nemlig haft sidste dag i børnehaven, og nu skal du holde juleferie sammen med mor i
over en uge. Og vi har altså også allerede startet juleferien med at hygge med snoller og film. Og nu vil vi til at lægge en lille bog. Ikke der, Ellie? To bøger! Men jeg håber rigtig meget, at I kunne lide at se med i denne her lille vlog fra de sidste dage op til julen. Du skal i hvert fald have tusind tak, fordi du har set med. Og så håber jeg som altid bare, at vi ses igen i min næste video. Hej! Hej hej! Hej hej! Hej hej! Hej hej! Hej hej!